Søren sad på et tidspunkt også deroppe. Men det bringer os lidt videre til det her med afregningen af momsen, fordi at der bliver jo ikke afregnet moms i det første kvartal, og det jeg hørte dig sige i går, det var, Bjarne han laver egentlig en eller anden form for momsregnskab, er det rigtigt? Altså alle fakturer, det vil altså både, altså på det tidspunkt, hvor det bliver lagt op til Bjarne, der er alle fakturer, som der er skrevet ud, de går også ind i, regnskabet deroppe, og det vil altså både dem, som der er sendt ud uden CVR-nummer, som selvfølgelig er betaling, men altså de ligger også, i regnskabet deroppe, og ja. Også dem med CVR-nummer, det ligger faktisk deroppe alle sammen. Og hvem skal stå for indberetning og afregning af moms? Der er jo kun én, som der kan det, som jeg sagde i går, det er jo en togperson. Ja, og det er hans CVR-nummer, ja. Det er som du siger. Hvem skulle han have oplysninger fra Bjarne, eller hvordan ved du det? Altså jeg ved, at der er jo gået oplysninger hele tiden, altså frem og tilbage.